er Søren Storm, og jeg har taget kandidaten i muskuloskeletal fysioterapi på Aalborg Universitet. Det blev jeg færdig med i 2022. I dag har jeg min egen klinik oppe i Brønderslev, hvor jeg laver nogle forskellige ting for nogle private aktører, men også driver en normal klinik. Man lærer egentlig rigtig meget om det at stå i klinikken, og hvilke ting man bør og ikke bør gøre måske. Man bliver meget mere sikker i det, man gør. Samtidig så lærer man også en masse om den sådan mere akademiske del, så man kan læse og forstå studier og sådan bruge det i sin hverdag. Det synes jeg giver sindssygt meget værdi, fordi det hjælper mig med noget af den der tvivl, der nogle gange opstår. Jamen noget af det uddannelsen har givet mig, er, at jeg ikke længere har brug for sådan en opskrift for, hvordan jeg skal tilgå patienterne. Mange af mine kollegaer, de kunne stå og blive forvirret over, hvordan de skulle tilgå en eller anden tilstand, som de ikke har set før. Selvom det var en relativt simpel bevægeapparats tilstand, som man kunne læse sig til et svar til, så var det som om, de havde svært ved at finde ressourcerne, eller finde ud af, hvordan de skulle tilgå det, fordi de ikke havde set det før. Der synes jeg jo så, at det uddannelsen har givet mig, er, at jeg kan finde ud af at finde den viden og det, jeg har brug for at kunne tilgå de her problematikker. En gang imellem kan det være fint at blive opdateret på, om er der noget nyt inden for det her område, eller noget, som jeg har glemt, og så kan man lige kigge det igennem. Og jo bedre man er til de her ting, jo nemmere er det at gøre.